StarCamp TV is right here with 3 Danish guys at StarCamp Week 4. What's your name and how old are you guys? Jeg hedder Magnus, og jeg er 17 år. Og mit navn er Lasse, og jeg er også 17 år. Og mit navn er Michael, og jeg er 18 år. Where do you come from and what team do you play in? Jeg kommer fra Ballerup, lidt ude fra København, og jeg spiller ikke lige noget hold. Jeg kommer fra lidt ud fra København, noget der hedder Smørum, og jeg spiller i Team Herlev. Og jeg kommer fra Herlev og spiller i Herlev. Great boys. Is this your first year at StarCamp? Nej, det er mit andet år. Det er også mit andet år, vi var her for 2 år siden. Og det er mit første år. Okay lads, what do you think about the week so far? Jeg synes, det har været rigtig sjovt. Virkelig sjovt. Man har lært mange nye mennesker at kende. Gode trænere og ja, rigtig sjovt. Rigtig gode træninger og super fedt at lære nye mennesker at kende, og det har bare været rigtig godt. God træning, jeg har udviklet mig meget, jeg er blevet meget bedre til floorball, så det var super fedt. Perfect. Or you think that you're coming back next year to us? Ja, det er helt sikkert. Ja, det regner jeg stærkt med. Ja, det gør jeg.